Jeg synes, det blev en meget rodet affære. Der var ikke rigtig nogen af os, der fik ordentlig gang i vores spil. Og det blev lidt i perioder, hvor den ene havde overtaget, og så havde den anden overtaget den anden i andre perioder. Og ja, som sagt, lidt en rodet kamp, men jeg er da glad for, at jeg fik den hjem, selvom vi ikke rigtig kan bruge det til noget i dag, i og med at vi taber 5-1. En del af forklaringen er, at han er en taktisk meget dygtig spiller, så han er god til at stille sig på de rigtige steder på banen, som gør, at banen bliver mindre for mig, og jeg er tvunget til at spille meget skarpt, hvis jeg vil spille det hjørne, hvor han egentlig er stillet sig. Så det er en del af forklaringen. Anden del af forklaringen er nok også, at jeg lige er kommet hjem fra USA her i søndags og har 9 timers tidsforskel, og det er kun 48 timer siden, så jeg er nok heller ikke på mit absolut højeste, uden at det skal bortforklare mit nederlag, men ja, jeg tror, det er en kombination af de to ting. Man kan sige, at det havde været noget federe, hvis holdet også havde vundet, ikke? Så ja, som sådan kan vi jo ikke rigtig bruge det til så meget, men det er dejligt, at jeg kunne vinde min kamp, men lige nu er jeg nok mest skuffet over, at vi ikke vinder som hold.